Jeg smutter nu. Så er du lige for at få det hele op, inden du går. Det er bare, at du havde ikke gjort det i går. Der er ikke et problem i det, vel? Nej. Det er fint. Det skal bare være klar til, når de kommer i morgen. Ja. Så, vi ses i morgen. Ses.